Hej og velkommen til part 3 eller 4. Det er 3. Men Hvad fanden, du sagde det på 3 sekunder siden, altså. ja, men jeg kan ikke huske så meget. Eller så langsomt. Okay. Hvad fanden siger man? Du kan ikke huske noget, der er for langsomt. Vi er stadig ved en teamfight herinde i midten. Det er meget spændende, fordi vores team der er så set ikke derinde. Så Det kan gå begge veje. det kan gå begge veje. Okay. 100 liv, for helvede, hun er heldig. Hvad? Hvem? Asia, jeg ramte hende med hold, og hun havde 100 liv tilbage præcis. Tag min kort. Selvfølgelig last hit. Og jeg tror altså ikke, det er ekstra damage. Jeg tror, det er splash damage, den der slow kort. Shit! Seriøst, farvel. Tag min kort. Ikke alle mig. må klare sig selv. Tag dem, ikke mig. Ej, fuck off, Master G, jeg er under gode på det. Prøv at se, han scorer. Jeg kan godt lide at have 3 sidst. Jeg tror, jeg rammer, Fiora. Ramte jeg? Tæt på. Nej, jeg er bange. Hun er der! Nej! Så tæt på. Nej, jeg går B, jeg skal lige have mande og købe Phantom Dance sådan noget. Og så køber Black Cleaver i stedet jeg har allerede Phantom Dance. Jeg køber Black Cleaver i stedet for Bloodthirster først. Fordi jeg kan ikke lide Amumus armor. Det ødelægger måske lidt mit bælt, men det er kun godt for mig. Og dig. Hvem var du? Nå, jeg var Twisted Speed. Går du ability power med ham? Og har jeg gået AD. Okay. Eller faktisk attack speed. Ja, okay. Og for satan, undskyld. Jeg ser ikke lige det der lort. Selv når der var 3. Farvel, duk. Okay, nu tror jeg skal også til at købe noget AD. Okay, den giver 80 AD, den jeg skal til at købe. Det er Infinity Age. Det er også rimelig godt. Jeg har bare overprøvet med mit bælte, når jeg er færdig. Og så skal jeg have Bloodthirster, Black Cleaver og en Phantom Dance. Men jeg går top. Jeg fik lige Fiora med mit hold. Hvis Ace, det er der ikke også, hun går nok dum. Jeg tror bare, hun går B nede i en busk. Hey, de kommer her ved midten! De kommer ved midten! Fuck, nu dig! Hvor er de? Ej, de er inde i busken. Fik I Master G? Fuck, det var godt ramt det der. Fik I Master G, eller hvad? Jeg fik Amumu og Swain. Fuck, sagde de der? Hvorfor teleporter du ikke over til ham? Det gjorde jeg også. Tudelu! Hvor er du? Fucking. Jagten går videre. Nej, man. De er efter dig. Fucking dummen. Jeg ville kunne bedre lide min score, hvis jeg var tank. Jeg ville bedre kunne lide min score, hvis jeg ikke var tank. Hvorfor? Jeg er 64 score. 4-3-4. Ja, 4-3-4. Altså. Men 4-5, jeg har mest assist. Jeg har flere assist, end jeg har kills og def. Ja. Ja, GV, godt du så Fiora. Nu dør Fiora. Fucking Fiora. Du har gjort min familie noget for træet. Okay, så kommer jeg lige op og gænge hende. Hvis jeg nu skulle tage løb tilbage. Og hun bruger alt. Ja, men alligevel tager jeg hende bagfra. Ja. Jeg siger bare, hun brugte alt. Men gameplan kan tage hende. Så går jeg over til... Jeg tager Eller jeg tager Moon. Fuck, jeg kan ikke bestemme mig, hvem jeg vil tage. Wow!
Team fight. Jeg skal ikke derfra. Anyway. Hvad er det galt med at flygte? Kom hen mod mig. Nu tør jeg ikke. Busk. It's all in the car. Gal, Bione. Hey, Amumu. Kan du komme her? Fuck, jeg fik mange XP der.